Vi holder til at rende os, du ved. Der hvor der er Dakkedakker. Dicks, dude, you fucking balanced idiot. Dude! Kan I ikke structure your bagtrum? One and a bomb site! He's on the bomb site, yes. He's very, very dead now. Very, very dead. Get in, come in. Jeg er inde. Hvad var det? Stiv lærer med mit! Der er ikke, der skød efter mig. Nej, der er ikke, der skød efter mig. Nej. Kom nu ind. Han er ikke for sådan. Lad nu være. Please tag den. Terrorist. Dakkedak ball. For helvede, Dakkedak ball. Nej, helvede, den altså. Jeg vil lidt, jeg er en god en. Kald mig Falfedan. I kan bare kalde mig